de næste par dage. Men til aften og nattimerne, så kommer den her bølge ind over Danmark, og det betyder, at i nat så kommer der fornyet til regnvejr, specielt her i den vestlige del. Kan man mærke i løbet af nattetimerne, hvor koldfronten fra den her frontzone trækker ind over landet. Så det er altså en nat, der byder på til. Temperaturerne de ligger typisk omkring en 6-7 graders varme, og så tager vinden til nattetimerne. Vi kan også få en jævn til hård vind, der kommer fra en nordlig retning. Også i morgen tidlig og i morgen formiddag er det blæsende, men der er måske lidt mere blæsende op til en hård vind. Langs kysterne kan vi måske lidt mere. Jeg bare høre den der julefilm i det der. Men til eftermiddagen, så skulle der gerne komme let's go! Det er så med til at få temperaturen op på omkring 11-12 grader som det højeste. Mens længere østpå, der er skyerne stadig regnvejr. Det betyder også en lidt temperatur. Men som jeg nævnte, lidt mildt her i starten af perioden, så får vi igen en lidt køligere luft ned til os. Det betyder, Kom. 10 minutter til dig om et øjeblik. Ja! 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 Den så! Au! Au! Tag den. Hverken familie eller Abdulhadi Al-Khawajas advokat har hørt fra ham siden lørdag, og advokaten siger i dag til nyhedsbureauet AFP, at han frygter, at Al-Khawaja måske er død. Datteren Mariam Al-Khawaja ankom i formiddag til Københavns Lufthavn i uvished. Hendes far ligger svært afkræftet på et militærhospital i Bahrains hovedstad. Al-Khawaja frygter, at han enten er i en forfatning, som myndighederne ikke ønsker familien kender til. We're just considered torture. So it's a problem. DR's udsendte i Bahrain, Philip Kokar, fortæller, at Al-Khawaja stadig udlevering er stadig lige uforløst. Det øverste juridiske råd meddelte i går via at man ikke har i sinde at følge Al-Khawaja til Danmark, og man ikke får lov til at rejse til Danmark. Og dermed skulle man tro, at det sidste punkt, som er sat i den her sag, og det er også det tætteste, vi kommer på en afvisning til Danmark. Men mine informationer siger, at der ikke kommer et officielt nej til Danmark. Og det man også nok skal forklare, det er, at det i sidste ende kongen og premierministeren, som jo er kongens onkel, det er i realiteten de to personer alene.